Hej alle sammen, det er Hamon her, og i dag er jeg blevet student nu. Nu har jeg gået 3 år på HTX Gymnasium, og nu er jeg blevet student, og nu har jeg fået min hue på, og som I kan se, så står der HTX, måske kan man se, der står HTX her. Og man siger, altså der er sådan en tradition med, at man skriver den sidste karakter på bunden af den her hat her, eller hue. Og her fik jeg så 10, og det har jeg ikke skrevet på endnu, men det gør jeg helt klart. Jeg fik 10 karakterer, og det var i teknikfag, altså noget proces og mad og levnedsmidler og sådan noget. Det er jo sådan noget, jeg skulle fortælle omkring. Og det fik jeg 10, og det er jeg meget glad for. Og nu skal vi se, hvad jeg kommer op i. Jeg kommer op i engelsk, altså skriftlig engelsk, skriftlig matematik. Og der fik jeg 4 i engelsk, og så 7 i matematik. Og så kommer jeg op i dansk, SO2 og teknikfag. Og dansk der fik jeg 7, og i SO2 der fik jeg 10, og i kemi der fik jeg 12, og så fik jeg 10 i den her nu teknikfag. Og det er jeg meget glad for. Jeg er meget tilfreds med de karakterer jeg har fået, og gennemsnittet er jo sikkert meget højt, selvom jeg ikke decideret skal bruge dem. Altså selvfølgelig så er det godt at få et højt karakter, så ved man hvor man ligger hen, altså sådan videnmæssigt omkring det emne eller det fag der. Og det er jeg godt tilfreds med, altså nu skal jeg op på en Aalborg Universitet, medmindre så jeg ikke får en lejlighed, men det ser vi til den tid. Jeg har sådan kommet på ønskelister og sådan noget, og jeg har ikke fået noget svar tilbage omkring, om jeg kan få en kollegieværelse derovre. Og nu ved jeg ikke, hvad jeres erfaringer er med sådan noget, altså jeg har slet ingen erfaring med det her, så derfor hvis I har en eller anden erfaring med at flytte fra sit eget hjem op til et andet by og det, sådan noget der, det kan I lige fortælle mig omkring, hvis I ved sådan noget. Men men i hvert fald, nu tænker jeg sikkert, at jeg er færdig med at lave videoer, men det er jeg slet ikke, bare roligt. Altså, nu tænker jeg sikkert også, hvorfor jeg ikke har lavet nogle videoer her på det seneste. Og en af de grunde, det er, at jeg har mistet min computer, altså mistet den. Den er gået i stykker, og dens batteri og oplader, det er bare fuldstændig brændt af, og de der ledninger, der er inde i computeren, altså, og bundkortet, det er også gået i stykker, så jeg kan ikke bruge den computer mere, den nye, altså, jeg plejer at redigere på, så jeg har sådan en computer fra 2005, sådan en Fuji Siemens, og jeg er stadig ikke imponeret over, at den fungerer stadigvæk, men den er bare ekstremt langsom. Men jeg kan i hvert fald ikke nå at lave for mange videoer på den her måde, og nu kan jeg heller ikke lave jeg spiller jer nu videoer, det kan jeg heller ikke lave, fordi at hvis jeg skal absolut bruge en computer, så er det en rigtig dårlig, den hedder stationær, og det er en familien stationær, den er fra 2001 eller sådan noget, virkelig rigtig gammel, oldgammel sag, så jeg tror heller ikke, jeg kan bruge den der til at spille noget spil med, men jeg håber i hvert fald, at I kunne lide min video indtil videre. Og bare roligt, jeg skal nok prøve at lave nogle videoer i hvert fald, så langt mange jeg kan i hvert fald. Men udover alle de, nu tænker jeg sikkert, at jeg ikke, nu er sikkert unsubscriber i mig. Men hvis I unsubscriber mig, så vil jeg gerne anbefale jer at se de kanaler, jeg har lagt ind på, på min egen kanal. Altså alle de andre kanaler, jeg har lagt ind på min egen kanal. Men I ved, hvad jeg mener. Og også alle de shoutouts, jeg har lavet, dem skal jeg også tjekke ud, fordi at de har nogle potentiale, de laver nogle gode videoer, og dem vil jeg også gerne anbefale især. Men jeg har prøvet så meget som muligt at lave videoer her på YouTube i hvert fald. Og jeg vil gerne sige mange tak, fordi jeg har set mine videoer. Men nu ser vi, hvad der sker på den anden side af sommerferien, og det kan godt være, at jeg laver videoer i sommerferien, men det ser vi til. Men udover alle de her ting, så har jeg været til en slags minifestival, eller ikke faktisk minifestival, det er faktisk en hel festival, og det er ikke Skivefestival. Det var en festival ved, ved Skive selvfølgelig, men det var sådan decideret ved drivhuset. Det var sådan en ungdomshus dernede, hvor alle kendte næsten være dernede, og det var rigtig ukendte personer, altså måske ikke for alle, men for mig var det de fleste ukendte, for eksempel Flydeklinikken og Magermagen, eller Marvermagen, og nogle andre flere drøner, og jeg ved ikke hvad. Altså det er alle sammen rigtig gode potentiale til at kunne blive rigtig store gode musikere og bands og sådan noget. Og derfor så har jeg også lavet nogle optagelser med dem, og dem ser I lige om lidt efter til sidst i den her video. Og ellers så kan I ligge en som separat video, som I så kan linke et eller andet sted her. Det ser vi til næste, det ser vi i hvert fald. Men den er rigtig lang også, den video jeg har lavet, eller lavet, jeg har bare optaget. Men jeg har lavet en rigtig lang video, hvor jeg har optaget de forskellige personer, og jeg kan anbefale, at I ser den, hvis nu I mangler et eller andet at se på. Så kan I i hvert fald se på de sange der, og bands, som har kommet på. Så i hvert fald, jeg håber i hvert fald, at I kan lide det, og måske trække tiden ud til, at jeg kan nå at lave en ny video. Men nu er min computer gået i stykker, så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Men jeg er i gang med at finde en ny computer, og jeg håber i hvert fald, at det kommer til at fungere ordentligt. Så ja, det var i hvert fald det, jeg havde fortalt jer. Og jeg håber i hvert fald, at I stadigvæk vil se mine videoer. Også de gamle videoer. Altså, jeg har lavet rigtig mange videoer
for lang tid siden, og hvad er det, 2 år siden, tror jeg faktisk, at jeg har lavet den første video på YouTube. Hvad der mere? Jeg tror faktisk ikke, der er mere at sige, end at sige tak for, at I har set min video, og jeg skal nok lave nogle videoer, bare roligt. Det ser jeg hele tiden nu. Men peace. Peace. Vi ses. Hej.